Hun er meget sporty. Ja. Kan du klare med hendes kar? Jeg gider ikke nok, hun er i løbetid. Sandy! Sandy! Nej. Hej. Au. Hun har sådan en lille bamse, eller sådan en... En lille. Det er sådan en aflang en. Med den op med op i sofaen, så ligger hun og sådan og holder omkring hovedet her. Så ligger hun og babser. Så bliver hun sådan helt særlig. Mm. Lukker øjnene. Skal vi? Man skal gå ind her. Ja. Det faktisk var sikkert, når ham har ejet før. Pas på! Ja, det er ikke fint. Hun glæder sig til at komme til Island, hvor hun rigtig kan løbe. Ja. Ja. Godt. Hun er dygtig. Er der børn? Ja. Det kan godt blive børn. Ja. Vild basse. Nej.